Velkommen i vores frokostklub. Hej Anna. Har du det godt, Anna? Det går da. Det er hyggeligt, at du kommer. Velkommen alle sammen til, til middag på tværs. Du skulle næsten have et lille knus for det. Jeg vil bare opfordre til, at vi i alle sogne og i alle menighedsråd tager det til os, at diakonien er en del af vores liv og vores virke. Og det behøver overhovedet ikke at være svært. Tværtimod så er det en glæde, og det kan gøres på uendelig mange måder. Men det var altså en dejlig tur. Tusind tak. Diakoni er grundlæggende tjeneste for medmennesket. Og det er klart, det er en del af kirkens væsen, fordi det går tilbage til Jesus, som siger, at vi skal elske vores næste som os selv. Og hver gang vi så spørger, hvem er så min næste, hvem er det, jeg skal hjælpe, så har vi den historie om den barmhjertige samaritaner, som får øje på ham, der ligger i grøften, og på den måde bliver en næste, bliver et medmenneske. Så man bliver et medmenneske i det øjeblik, man får øje på hinanden, og kan se, hvordan vi kan hjælpe hinanden. Og det er diakoni i sin grundform. Kirken, og i vores tilfælde folkekirken, har selvfølgelig diakoni som en del af sit væsen. Ikke bare som nogle adskilte aktiviteter, men som en del af det at være kirke, at vi i et og alt forholder os til hinanden og kan se hinanden og se der, hvor mennesker er i nød. Så hvis vi tager det konkrete, så kunne det jo være, hvordan har naboen det egentlig? Ved jeg egentlig, hvordan han, hun har det? Skulle man måske spise sammen med nogen? Skulle vi måske drikke kaffe sammen? De der ting, som egentlig er ganske naturlige, men som vi nogle gange kan glemme i en stresset hverdag, og som der derfor kan være grund til, at vi genoptager som samfund og som kirke. Måske med at arrangere besøgstjeneste og få besøgt dem, som andre måske ikke får besøgt. Måske ved at lave fællesskabsarrangementer, fælles spisning, kaffe og så videre. Det er jo meget enkelt. En gang imellem skal det bare lige organiseres. Også fordi vi som samfund kan være tilbøjelige til at lukke os inde i hver vores lille hus og lille hytte og blive bange for de andre. Der er det blandt andet folkekirkens opgave at kalde os ud og kalde os sammen som mennesker. Nej, var det så? Ja, det er lige fra haven af. Ja, nu er de rigtig kønne nu her på det her tidspunkt, ikke også? Det er en fin. Ja. Det er klart, at vi som kirke også må være opsøgende i det diakonale arbejde. Fordi at jo opgaverne netop opstår i, at mennesker ikke kommer sammen af sig selv. Dels har vi som kirke en fortalervirksomhed. I Danmark er det heldigvis sådan, at vi har en arv, der betyder, at samfundet i høj grad tager sig af de sociale problemer, der er et socialt sikkerhedsnet, så længe vi husker, hvorfor det er der, nemlig dybest set, fordi vi har ansvar for hinanden. I det øjeblik, vi glemmer det, og det måske også forfalder i vores samfund, så må vi jo som folkekirke også være fortaler for, at de socialt udsatte, også dem, som man generelt i samfundet måske er bange for, at de i lige så høj grad er medmennesker og medlemmer af samfundet, og vi må have en opsøgende virksomhed, også i forhold til socialt udsatte. Og det betyder altså konkrete opgaver for os. Historisk set har vi nok været vant til, at menighedsråd og sognet primært tog sig af gudstjeneste og undervisning, og så havde man de frivillige organisationer og det sociale system til at tage sig af det sociale. Der tror jeg nok, vi i de her år ser, at fordi foreningsliv og det frivillige kirkelige arbejde i høj grad bliver koncentreret omkring menighedsrådets arbejde og de frivillige omkring sognekirken, så bliver det endnu mere vigtigt, at vi der i menighedsrådene og det frivillige netværk deromkring ser det her som en sogneopgave at få diakonien gjort virkelig i sognet. Jeg får lige børnene herind. Nu er det ved at være tid, at vi skal slå katten af tønden. For det er en vigtig fastelavns tradition. Folkekirken består jo af dens medlemmer. Og medlemmerne er meget forskellige. Nogle går i kirke, nogle går ikke i kirke. Det diakonale arbejde er også med til at kalde nogle evner frem og nogle opgaver frem, som forskellige mennesker kan løse. Mange forskellige aldersgrupper og venskabsgrupper. Mange. Vi lever i sådan et samfund, som er meget opdelt i grupper. Og det diakonale arbejde er netop vigtigt til, at vi bliver kaldt sammen på tværs af de der grupper og kan bidrage med noget som frivillige, netop på den baggrund, de forskellige baggrunde, vi har.
På mange måder er kirkens diakoni simpelthen værdigrundlaget eller bevidsthedsgrundlaget under hele vores velfærdssamfund. For hvis velfærdssamfundet bare bliver et spørgsmål om, nu bytter vi penge, og jeg skal helst tage lige så meget igen, som jeg selv fik, så bliver det fuldstændig tomt og kan ikke bæres. Hvis ikke vi har det fundament, at vi dybest set lever i tjeneste for hinanden, og det er derfor, vi har det samfund, som vi har, så bliver det tomt for os. Så kirkens opgave er ikke at fylde de huller ud, som det sociale system ikke kan klare, men at bære det bevidsthedsmæssigt, og vi også som borgere bidrager til politisk, at vi har et samfund, som tager vare på hinanden, og som kirke sørger for, at det vækstlag og det, de ting, som man aldrig kan redde i systemet, nemlig det helt grundlæggende medmenneskelige, ja, som rent udsagt hedder næstekærlighed.